I 1984 publicerede Benjamin Bloom et ofte citeret studie kaldet The Two Sigma Problem. Her viste han, at det didaktiske design, som er karakteriseret ved én lærer per elev, er langt mere effektiv i relation til de studerendes læringsudbytte end holdundervisning. Og Bloom konkluderede, at der var behov for forskning i og udvikling af undervisningsmetoder til holdundervisning, som er lige så effektiv som en-til-en vejledning, især fordi dette er alt for kostbart at implementere i almindelige undervisningsinstitutioner. Den centrale udfordring er her, at der altid skal være en lærer til stede. Og vi har desuden som uddannelsesbrugere kulturelt etableret et krav om, at læreren skal være fysisk til stede i undervisningssituationen. Særligt 3 teknologiunderstøttede undervisningskoncepter er de sidste 5 år blevet markedsført med løfter om, at de kan løse dette skaleringsproblem. Alle 3 koncepter forsøger at transformere læreren. Det ene koncept er de adaptive læringssystemer. Her forsøger man at erstatte underviseren med det tekniske system. Det andet koncept er Learning Analytics. Målet er her empowerment af underviseren med henblik på teknologiunderstøttet kvalificering af lærerens tilrettelæggelse af forskellige læringsbaner med afsæt i deltagernes behov. Og det sidste koncept er den adaptive MOOC, som transformerer undervisertilstedeværelsen i klasserummet til en medieret asynkron undervisertilstedeværelse i det didaktiske design. Man kan populært sige, at der er sket et skifte fra at MOOCs var et bottom-up initiativ fra en gruppe undervisere med et ønske om en ny og anderledes tilgang til undervisning, til nu i højere grad at være et velstruktureret område præget af top-down styring for en række af de største udbydere. Dette kan skabe udfordringer, fordi udbyderen, altså uddannelsesinstitutionen og underviseren eller designeren af kurset, kan have forskellige interesser. En underviser kan eksempelvis have et ønske om at åbne sin MOOC for alle deltagere ud fra en didaktisk overvejelse om, at en høj grad af forskellighed bidrager til alles læring. På den anden side kan uddannelsesinstitutionen være interesseret i kun at åbne MOOC'en for de brugere, der er villige til at betale et vist beløb med henblik på at lave en favorabel forretningsmodel. Alt efter hvornår og hvordan i designprocessen denne interessemodsætning bliver identificeret, kan det have konsekvenser for det samlede produkt. En vigtig pointe er derfor, at uddannelsesinstitutioner, som kaster sig ud i at udvikle MOOCs, også står over for en designopgave, som går ud på at designe designprocessen på 3 forskellige, men indbyrdes afhængige beslutningsniveauer. Det drejer sig om et operationelt didaktisk niveau, et taktisk didaktisk niveau og et strategisk didaktisk niveau. På det strategiske niveau er det helt afgørende, at man overvejer, hvad der karakteriserer MOOC som innovationstype i forhold til andre former for uddannelsesdesign, særligt hvad angår radikaliteten af innovationen, produktionsformen og forretningsmodellen. På det taktiske niveau er det vigtigt at overveje, om uddannelsesinstitutionen er gearet til de beslutninger, det på et organisatorisk niveau kræver at udvikle og implementere MOOCs. Og det er vigtigt, inden man går i gang, at overveje og forholde sig til, om man har de nødvendige didaktiske kompetencer til at designe og udvikle MOOCs, eller om man ressourcemæssigt og organisatorisk vil understøtte tilegnelsen af disse kompetencer. På det didaktiske niveau er det centralt at drøfte, hvilken MOOC man konkret vil arbejde med, og hvilke relative fordele den valgte MOOC-type vil have for brugerne.